Så kan du sige, at jeg var ved at dø på vejen op. Men, Ja, for satan. Det var jeg satan med også. Det var lidt hårdt, men var det ikke det hele værd? Det er i hvert fald meget tæt på, det må man sige. Jeg har nok verdens bedste udsigt heroppe fra. Ja, så er vi kommet frem til stien. Her skulle der meget gerne være rigtig mange fisk, og det glæder vi os til. Vi er fiskesultne. Det er jo ligesom alle de andre steder heroppe, så er det bare mega flot. Ja, så er camp 4 klar. Vi har gået rigtig langt i dag, og det har været skide hårdt for i hvert fald mig. De andre virker også forholdsvis trætte, men det har taget på kræfterne, det må man sige. Men vi ligger her inde i skoven med pæn udsigt, må man sige. De er lige nede for at fange fisk. Det lyder som om, at det er en god opgave, der er i hvert fald byde på. Og så har vi så udsigten derover, men selvfølgelig allermest den, der er derude. Det er helt fantastisk. Så laver vi lige en genudsætning af en søer, som altså ikke lige havde størrelsen. Og da vi så havde masser af rødinger her til aften, så rydder den ud igen. Sådan der. Det var den jo slet ikke vant til, alt det der frihed der. Alt det frihed. Så den boede i vores kit med et stykke tid. Jeg undskyld, de rystede billeder. Jeg havde lige 7 myg siddende på hånden. Over. Så er Ho så på tur op i fjeldet her, mens Milliho han ligger og sover. Det har han gjort i 16-18 timer nu. Han er desværre blevet syg. Milbo står nede i vores lille lejr og har lige fanget sin første rødding. Det er helt fantastisk. Det kan jeg se, at Milbo prøver ihærdigt at fordoble sin røddingfangst. Han har ikke været så aktivt fiskende de sidste par dage, men han har til gengæld taget nogle fantastiske billeder og film. Men nu giver han den altså gas. Nu har han fået blod på tanden, kan jeg se, for fange flere rødinger og fantastisk smukke søer. Det er også en dejlig sport, det med lystfiskeriet, og så smager det fandme godt. Hvad er vi Daniel, der renser fisk? Nej, så sidder jeg lige og renser filerne, efter jeg har fileteret dem. Det bliver dejligt at få med lidt kartoffelmos til. Det er en god middag rundt om bålet. Nu må man give det. Det er lidt svære forhold, men det er ikke helt så smukke filer, men det lykkes. Kan I nok se. Ja, når man bruger de redskaber, som vi nu har herude, så kan man jo heller ikke forvente, at det bliver som i køkkenet. Det kan jeg lige se. Kan jeg forrejse at finde kartoffelmosen? Thank you.
Ja, så er vi ellers ved at pakke Camp Beautiful Lake ned. Det har været skønt, og den har provided os med et par rødinger. Og flotte søerader. Omkøbet også. Så det har været et par gode dage. Ja, det har det sgu. Nu er planen så... At... Hvad? Bortset fra, at Millie blev lidt syg, og Millie brugte smadret sine briller. Ja. Ja, og du er blevet forkølet i øvrigt. Ja. Bare for at tage det hele med. Men nu er planen så, at vi vandrer herfra og så ned til The Beach, hvor vi lige vil tage en lille madpause og se, hvor langt mere vi når. Vi håber så at nå Camp 2 i dag. Hvis vi gør det, så er det bare rigtig, rigtig godt. Hvis vi ikke gør, så når vi det nok også i morgen. Men over and out herfra, og skal vi lige have det sidste view.